Hej Tutti. Du har fundet min fine harpe her. Er den ikke flot? Den er lavet af guld, kan du se. Og så er der 47 strenge på den. Helt fra. Så dybt og helt herop til. Nu skal jeg spille et lille stykke for dig. Hvad er det, du har der? Nej, det ligner jo en blomster, der folder sig ud. Skal jeg så ikke spille noget blomstermusik?